fra danskårene. Eller hvis. Det er ikke må gå i skole, hvis det er det. Lyder det skørt? Det er desværre virkelighed for mange millioner mennesker i dag. Menneskerettigheder er de basale rettigheder, alle burde have. Uanset køn eller hudfarve. Eller hvor meget ananas vi putter på din pizza. I 1948 vedtog FN verdenserklæring om menneskerettigheder. Men trods det bliver folks rettigheder stadig krænket i dag. I 2025 er kvinder stadig underbetalt, har mindre politisk magt og oplever endda diskrimination. Og hvem er barsel? Når vi taler om barsel og ligestilling, er Danmark faktisk et af de lande, der har gjort store fremskridt. Her har både mænd og kvinder ret til barsel, og i 2022 blev der indført en ny ordning, hvor hver forældre har ret til 11 ugers barsel, men sådan er det ikke overalt. I USA er der for eksempel slet ingen lovpligtig betalt barsel, hverken for mødre eller fædre. I lande som Japan og Sydkorea har mænd ret til barsel, men mange tager den ikke, fordi det stadig ses som kvindens opgave. I lande som Saudi-Arabien og Indien har mænd enten meget kort eller slet ingen barsel, mens kvinder ofte har længere barselsorlov. Mange steder får mænd næsten ingen barsel, men kvinder Ligestilling handler altså om at sikre, at alle har lige muligheder. Ikke kun kvinder, men også mænd. For eksempel mister mænd ofte forældremyndigheden i skilsmissesager. Koran her, vi mister mænd, vi mister damer, vi mister det hele. Gør hvor du kan bedre end det. Der er stadig udfordringer, når det omhandler menneskerettigheder og ligestilling, men her er det, man kan gøre for at forandre det. Du kan læse en masse om menneskerettigheder og ligestilling på hjemmesider såsom Amnesty, FN og Globalis. Doner, meld dig ind i organisationer, eller bare del vigtige budskab på sociale medier. Så hvis du ser ulighed, så sig nu, fordi din stemme er stemmen følger forandring. Så næste gang nogen ser menneskerettigheder og ligestilling er på plads, så husk,